Det er ikke svært. Har du lavet sådan noget? Det er et arm, du. Det er mandag i dag. Vi har lige været nede og handle is. Og det får I ikke at se. Vi har lige været nede og handle is. Må jeg godt vise dem det? Må jeg godt det? Vi har ikke været lige nede og handle is. Og chokoladesauce og mandler. Og jeg skal slet heller ikke lige til at google nu, hvordan man laver saltnødder. Så vi ses i morgen, når jeg står op. Velkommen til den her morgenvlog. Ej, jeg har jo allerede lavet intro. Jeg sidder bare her med iPad'en og venter på, at klokken den bliver 7:30. Og fordi så skal jeg afsted. Vi har trivselsdag i dag, og det var fucking godt, fordi så har vi tidligt fri. Så gætter på, at vi skal lave nogle nye klasseregler og sådan noget pis. Men ja, det overlever vi sgu nok. Hej så gutter, og jeg vil bare sige tusind tak, fordi I ser med. I morgen er det onsdag, så ja, vi ses til et nyt vlog i morgen.